Basis hjemmeside i WordPress. Meningen med den her video er, at jeg gerne vil vise dig det aller mest basale for, at du kan lave en hjemmeside i WordPress. Når du kan det her, så kan du altid udvide i alle mulige retninger med forskellige plugins. Du kan da lave, hvad det hedder, webshop. Du kan lave alt muligt. WordPress kan utrolig meget. Men det her, det er altså skåret helt ind til benet. Så hvad skal der til? Du skal for det første vælge den rigtige skabelon. Det går nok med at vælge, du kan altid vælge den om, men et eller andet udgangspunkt skal du tage. Det næste det er, at du skal oprette nogle sider i WordPress. Så skal du sætte en af dine sider som startside. Så ved browseren, hvad for en side den skal tage fat i, når den skal vise din startside. Og sidst men ikke mindst, så skal du organisere dine menuer. Om et øjeblik vil jeg vise dig, hvordan man så gør de ting her inde i WordPress. Jeg er nu gået ind i WordPress, og så vil jeg vælge en skabelon. Så jeg går ned under Appearance eller Udseende og siger Themes. Klikker jeg på den, og så vælger jeg en af dem, jeg har installeret. Hvis du er utilfreds med dem, kan du dels vælge om til hver en tid, men du kan også gå op øverst her og hente et nyt tema. Det ligger bare ikke inde i, hvad jeg vil lære dig i den her video. Jeg bruger den her. Klikker på den, så er den i orden. Oprette sider i WordPress. Nu skal jeg så oprette nogle sider, som min skabelon kan bruge. Jeg klikker mig lige lidt rundt her, så jeg kan komme op under Pages. Jeg går ind under All Pages. Herinde kan jeg oprette og redigere sider, som det passer mig. Så jeg går op i toppen og siger Add New. Som noget nyt har WordPress fået sådan en blog editor. Så det gør det lidt nemmere. Jeg vil bare skrive forsiden her. Jeg kan jo altid rette på udseende senere, men den her video det er udelukkende for at vise dig det mest simple i forhold til, hvordan man laver hjemmesider. Jeg indsætter en paragraf her, eller rødtekst. Dette er så siger jeg Save Draft, eller Gem Udkast. Jeg kan endda sige Preview, hvis jeg ønsker at se det i en browser, men jeg nøjes med det her i første runde. Nu skal jeg så oprette min næste side, og for at komme ud til menuen, klikker jeg på WordPress-ikonet heroppe, View Pages. Så er min forside her, og så er det bare at arbejde videre med de næste sider ved at klikke heroppe på Add New. Sætte en side som startside. Jeg har her lavet en hel række sider. Forside, side 2, side 3 osv. Ikke særlig fantasifuldt, men det går hen. Nu skal jeg sikre mig, at de enkelte sider er udgivet. Jeg hopper ind på forsiden og siger Edit. Og oppe i hjørnet, der står der Update. Så den er altså i orden. Jeg kan eventuelt klikke på Update for at være sikker på, at det sidste nye det er udgivet. Men sådan går jeg igennem side for side. Hvis jeg tager side 2... Den er ikke udgivet. Det kan man se heroppe, fordi der i stedet for en knap, hvor der står Update, der står der Publish. Så jeg klikker på Publish, og jeg er ready to publish. Det vil betyde, at indholdet vil blive opdateret på hjemmesiden. Sådan går jeg alle mine sider igennem, indtil alt er blevet udgivet eller published. Når alt så er udgivet, så er jeg endelig klar til at gå ned under Indstillinger eller Settings og tage Reading eller Læsning. Jeg skal så her vælge, i stedet for Your Latest Post, så skal jeg vælge A Static Page, og det, fordi det skal være en permanent side, det skal ikke bare være det seneste blogindlæg, jeg har udgivet. Så Homepage, der vælger jeg Forside, og det er sådan set det. Så skal jeg bare lige gemme ændringerne, og nu ved jeg så, at fremover, der vil den vise den side, som jeg tilfældigvis har kaldt forsiden, som forside, når de åbner min hjemmeside. Organisere menuer. Det sidste, jeg mangler for at få min hjemmeside til at virke, det er, at jeg skal lave nogle menuer. Og det har man rigtig god og stor kontrol over herinde i WordPress. Jeg skal op under Appearance eller Udseende, og så vælger jeg Menus. For at overhovedet komme i gang, skal jeg give min menu et navn. Jeg kalder den bare for Hovedmenu. Fint, så laver jeg et menu. Så langt, så godt. Så skal jeg tage stilling til, hvor den skal være henne. De her indstillinger, de kan være lidt forskellige fra tema til tema eller skabelon til skabelon. Men jeg vil have min i top main menu, de regner med det oppe i toppen. Og så hvis der kommer en ny side på topniveau, så vil jeg automatisk have, at den skal vises i menuen. Jeg siger gem menu. Så langt, så godt. Så kommer det sjove. Hvilke skal vi have? Og den tager de sidste
sider her, men jeg er altså nødt til at gå over i View All, fordi jeg vil have alle siderne som muligheder her. Jeg siger Select All, og jeg siger Add to Menu. Så kommer de herover, og jeg kan bytte rum på dem, som det passer mig. Det, som jeg synes er rigtig, rigtig smart inde i WordPress, det er, at jeg kan tage underside 2.1 og proppe op underside 2, og så kan jeg placere dem. Det kræver lidt følelse med musen, men jeg kan placere dem som underemne, der står sub-item her til, til side 2. Så bliver de underemne til menuen. Nu siger jeg bare Save Menu, og så kommer jeg, skal jeg ud og nyde mit arbejde. Jeg kan faktisk klikke herop på min blog, som jeg har kaldt den. Klikker på den. Og så her, der har jeg forside, og side 2, der ligger der to nullede undersider, og side 3 og side 4 er der. Så nemt var det her. Og det her, det er alt, hvad du behøver at vide for at lave en basis hjemmeside i WordPress.